Skal du ikke snart have dig et rigtigt arbejde? Det er der en del, der spørger mig om, når de hører, at jeg har været der i 12 år. Men hvis det er at have ansvaret for en virksomhed med 178 super seje kollegaer og over 5,5 millioner medlemmer ikke er et rigtigt arbejde, så ved jeg ikke, hvad jeg er. Men jeg ved, at jeg hver dag gør mit bedste for at få nuancerne tilbage i debatten. Og for at motivere de unge. Når jeg lægger mig til at sove, er det med et smil på læben. For jeg ved, at jeg har gjort mit bedste. Ikke bare for mig selv, men for Danmark. Og i morgen gør jeg det igen. Mit navn er Emil, og jeg blev folketingspolitiker som 18-årig. Og der, hvor jeg arbejder, er det ikke dine kompetencer, der er afgørende for dine muligheder. For som vi siger, if you can fake it, you can make it.